Hello, ladies and gentlemen, og velkommen tilbage til God of War Ragnarok. Jeg skal have den her mølledæmning-ting til at fatte noget. Det der vand, det skal sprøjte højere op. Og når jeg fryser det vand, så bliver der mere tryk på det vand derover. Så det, jeg skal, det er, at jeg skal finde en måde at få frosset det vand op i toppen. Mm-hmm. Så det vil sige, at jeg skal... Kan jeg ramme det herfra? Det vil være episk. Tak fordi du klikker på den her video. Det sætter jeg veldig pris på. Se, nu fryser jeg den der gejser, og dermed kommer der mere tryk på den anden, and here we go! Jeg skulle ikke have taget min økse tilbage. Kom af. Sådan der. Goody. Hvordan kommer jeg så tilbage her? Det kan jeg ikke. Okay. Så nu blokker den gejser mig. Jeg kan ikke kalde min økse tilbage, fordi den ligesom rammer den stort op. Så hvad gør jeg så? Jeg gør sådan her. Løbe hen til båden. Men selvfølgelig... Som jeg vil sige, tak fordi I har klikket på den her video. Vi er på vej til dværgenes rige. Det her, det er The Wetlands, som I kan se, der er meget vådt. Der er masser af dæmninger, vi skal forbi. Men humøret er højt. Fordi at, vi får masser af loot. Vi får masser af XP. Og vi får masser af gode historier undervejs. Så det er fedt. Så lad os se, hvor langt vi kan komme nu, inden vi møder noget mere modstand. I det her smukke, smukke land. Alright. Mm-hmm. Jeg synes virkelig God of War, det er hygge. Jeg håber, I bliver ved med at synes, det er hygge, fordi jeg synes, det er mega hygge at spille. Og det kan jeg jo bedst måle på kommentarer og likes, så hvis I vil ved med at give mig dem, så er jeg glad. Hvad fanden? Hvordan kommer jeg op til den her kiste? Den er godt nok meget langt væk. Måske faktisk her. Hvad nu hvis vi dukker os her? Limbo. Atreus, duk dig. Jeg har godt ved med, at så kan jeg komme op bag ved den kiste her på en eller anden måde. Eller hvad? Jeg tror faktisk ikke, det her det er nødvendigvis at der, hvor vi skal hente. Jeg tror, det her det er sådan et bonussted. Okay. Kæmpe område, det her faktisk. Okay, and here we go. Jeg har ikke set os dem der, så jeg tror bare lige, vi chiller forbi. Den her kiste har jeg aldrig set før. Chest locked. Find tre spinnere. Og tag dem herhen. Match symbolerne. Ved at kaste økser på panelerne. Hvad fanden? The fuck? Hvor er de paneler henne? Hey, der er en her. Der er et eller andet her, jeg kan ramme. Oh shit. Oh, okay, never mind. Det udsætter vi lige. Fordi vi har en bad boy, der gerne vil slås. Og det er jeg bare klar på. Hvis jeg kan ramme ham. For sand. Vil du stop? Vil du? Okay, hvor er... Nu skruer jeg bisken på. Hvad fanden? Okay! Amen, gud, mand. Hvad med, at du lige fatter noget nu? Det er mig, der er kongen. Wow. Ej, de er mange. Jeg bliver nødt til at gå fuld crazy mode her. Det er min eneste chance. Jeg går crazy mode på dem. Hvad ved de? That's what I thought. Ingenting, mand. Okay, det var lidt tættere, end det skulle have været. Men de er fandme mange, mand. Den her, den viser F. Prøv lige vent. Hvad er det, vi skal have fat i her? Vi skal have fat i... spidsdiller, et par bryster, og så et skævt H. Okay. Hvad var der her? Hvad? Jeg kan ikke se noget symbol. Vil du ikke lige stoppe? Jeg kan ikke se... Nå, der. Det er spidsdiller. Okay. Og så et par bryster. Det er... Der er brysterne. Jeg har overset en... Eller hvad? Spidsdiller, bryster... Hvad var det sidste, jeg skulle have? Det var det skæve H. Hvor er det skæve H henne? Jeg mangler en, og det er det skæve H. Det kan jeg ikke se. Hvad det er for noget? Jeg hader dig! Hvad er min træ, mand? Okay, vi mangler det der... Spidse H der, det irriterer mig lidt. Hvor er den sidste?
Oh shit. I er der også overalt. Oh, han dodgede den. Det var faktisk sygt nok. Alright. Time to bring in the big boys. Time to bring in the big boys. Do you like fire? Åh, oh, for helvede. Jeg er poison. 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 Jeg er faktisk død her. Jeg er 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 psykopat poisoned. Jeg har ikke noget HP. Jeg er helt færdig her. Jeg ved ikke, hvad jeg gør her. Jeg er så tæt på at dø. Og han fighter bare stadigvæk min dreng der. Det er fandme god stil. Men jeg bruger lige lidt ranged her. Ham der spytter, han er psykopat nederen. Jeg er så tæt på at dø, mand. Jeg har brug for noget HP. Ja, det bliver ramt igen. Jeg dør poison nu. Jeg dør poison. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede. Hvorfor? Jeg ved ikke, hvorfor jeg knockede den der ned. Nu der går jeg bare efter, der er noget HP et eller andet sted. Dø, dø, dø! Er der HP her? Prøv. Nej, det var ikke. Nej, han... Det var sygt! Han lavede et poison-angreb, hvor han spyttede det på jorden, mens han dashede bagud. Han tvang mig til at løbe ind i det, for jeg jo jagtede ham med et slag. Hvor sindssygt. Og nu er jeg åbenbart på vej hjem igen, for jeg ikke vil slås mere. Det var legit sindssygt, det han lavede der. Han dodgede bagud, imens jeg smed poison på jorden. Måske hvis jeg prøver at approach det fra den lidt anden... Åh, hvad er det her? Det ser helt sindssygt ud. Jeg prøvede lige at gå den anden vej rundt den her gang. Det er runer, ja. Hvad fanden er det her for noget? Unsafe roads. De her veje, de fører til Nidalvilja. Okay, og der er mange farer på den anden side. Super. Jamen tak for det. Det glæder mig da bare super meget til så. Okay. Jeg har stadigvæk lidt behov for at finde ud af, hvordan man vender den... Altså, vi skal have den sidste rune der på en eller anden måde, som jeg ikke helt ved, hvordan man gør. Men til gengæld så jeg heroppe, hvis man går den her vej rundt, så var der den kiste, vi så ud fra vandet. Så lad os bare lige... Hvad fanden var det der? Der var den her kiste, vi så ud fra vandet der. Dræber lige der satans øjler der overalt. Det er heldigvis de lille af dem, det her. Det er sådan lidt nemmere at have med at gøre. Det var den kiste, vi så ud fra vandet der. Og den giver bare ren XP, eller hvad? Eller nej, det var for at slå dyrene ihjel. Den giver... Deadly Obsidian Handle. Det er altså et nyt håndtag til vores vores økse. Som giver os mere strength. Og det sidste håndtag, vi havde, det gav ingenting. Så det er en straight up opgradering. Vores økse... Hey, der var det sidste skæld-ting. Som jeg så misser. Det skæve H-N, det er der nu. Stuff. Jeg ved ikke helt, hvad det her er. Så mangler vi kun... Nej, vent. Vi har den spids dealer, vi har brysterne. Altså, jeg forstår ikke helt det her. Jeg har sgu da alle sammen. Dealeren, brystet. Hvorfor? Det skæv H er forkert, eller hvad? Hvor var det, jeg fandt den? Hvorfor er det skæv H forkert? Er det ikke det der? Jo, det er. Det er 100% det der. Hvorfor har jeg ikke unlocket den? Hvad? Det er sgu da 100%... Hvad? Okay, så dealeren er deroppe, og nu har jeg altså gjort... Og det er dobbelt bryst, og så... Nu skulle det altså... Jeg ved ikke, om man skal gøre det i den rigtige rækkefølge, eller et, men here we go. Okay, jeg ved ikke helt... Hvad jeg gjorde, men jeg gjorde noget rigtigt. Det her er den største kiste, jeg nogensinde har set. Og jeg har fundet et æble. Så det er jeg virkelig glad for. Altså, der var fyldt med guld og runer og spells og svære økser. Men jeg fandt der æblet, og det er simpelthen det, vi går efter. Det er Idunens æble. Okay, det giver mig max health. Det giver mig faktisk... Okay, not gonna lie, det giver mig faktisk en god chunk health. Okay, I'll take it. Jeg skulle ikke have mobbet det. Jeg fortryder, jeg vil gerne trække den udtale tilbage. Det var faktisk godkendt. Æbler er åbenbart ualmindelig gode i nordisk mytologi. Ikke så meget i kristendommen. Der er det sådan noget med Adam og Eva og slanger og
altså jordens undergang. Så, men de er åbenbart bedre i nordisk mytologi. How do you like them apples, boy? Kom så. Videre. Vi skal videre. Vi skal hjem. We skal videre. Så det var godt, vi gik derind. Prøv lige at overveje. Hele det der, det var bare sådan et bonussted. Det er vigtigt, man besøger de steder der. Det var et stort bonussted, det der, hvilket bare er sindssygt. Det får mig også til sådan at undre mig, hvor meget har jeg så overset. Der er helt sikkert nogle af stederne, jeg har overset. Kæft, der var meget loot derinde, mand. Okay. Wow, det her sted, det ser enormt ud. Endnu en gate. Endnu en dæmning. Hvis vi skal til Nidavellir, som vores boy han siger, så skal vi have åbnet den der. Den ser noget større ud end den anden dæmning, vi åbnede. What's up, creeps? Oh, nice dodge. Gravede den så lige ned? What the fuck? It's too fast. Then how shall we catch it? I er rimelig irriterende. Flank it. Attack from behind. Good. Spændende. Nå, jeg kan se, at man kan gå herop. Hvad kan man her? Man kan stå i et lille udkigshus her. Sejt. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge til. Ej, altså helt seriøst, hvad er det her? Nå, attack it from behind. Nå, vi tager den doggy. Nice. Åh, den gav sygt meget XP. Fik en rune. Og noget et eller andet. Okay. Hvad er det her for noget? Father, up there. Ja. Wow. Okay. Okay, så det er den ene side af dem. Er der ikke godt nok to sider, eller hvad? Okay, så det er det yderste af dæmningen. Så vi mangler. There's gotta be another chain to lower the rest of the gate. Okay. Så vi skal vel over på den anden side her, eller hvad? Korrekt. Vil du med, eller hvad? Ikke lige pt, han står lige og chiller. Og så vil du med. Okay. Så hvis vi fryser det her. Hvorhenne? Ja, okay, godt. Jamen, vi er også på vej derop. Prøv at. Hvad er det her for noget? Okay, vi skal. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan fanden vi kommer derop. Oh shit! Ja, yeah, slap af, man! I'm working on it! Han er ikke. Hold da kæft, den er varmesøgende, den økse her. Hvordan ramte den økse der? Det ved jeg simpelthen ikke. Lækkert. Prøv lige at vente. Den her geyser. Hvad fanden? Er der flere bad boys? Åh! Vi skal lige have smadret den her. Okay. Kan jeg Jamen, jeg prøver. Ja, og så fryser vi den anden geyser, fordi så kommer der mere tryk på, og så begynder den at aktivere møllehjulet. Eller dæmninghjulet, bum. Ja. Ja. Hvad gør jeg så nu? Hvad fanden gør jeg så nu? Hold da ferie, okay. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad jeg gør. Hvad, må jeg godt tage min økse tilbage, eller hvad? Nej, det tror jeg altså ikke, jeg må. Eller hvad? Det er jeg ret sikker på, at jeg ikke må. Nej. Jeg skal. Nå, hvordan fanden gør jeg det her? Skal jeg så gøre sådan der, og så igennem? Nå! Ja, okay, jeg skulle bare lige løbe igennem der. There's still the other chain to pull, but how are we gonna get to it? Så mangler vi bare, ja, det der. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvordan vi. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvordan vi gør knægt. Må jeg tage min økse tilbage? Kan jeg ramme kæden? Kan jeg ramme et eller andet? Nej, okay, det ser bare ping. Det kan jeg overhovedet ikke. Der må være. There's gotta be a way. I don't know how. But somehow. Hvad hvis jeg rider den her op? Kan jeg det? Jamen det ved jeg jo ikke. Jeg prøver at finde ud af det.
Jeg skal på en eller anden måde... Jeg hopper derop. Jeg parkurer derop. Jeg er lost. Så den er godt nok hård. Når jeg tager det der, så ryger jeg den op igen. Kan jeg... Hvad fanden skal jeg gøre her? Fordi når jeg fryser den der... Kan det passe, at jeg skal ramme den der i luften? Okay, det skulle man! Jeg skulle bare time det. Okay, det var sindssygt det der. Men er jeg så lukket inde nu? Nej, det er jeg ikke. Suck. Eller hvad? Hello? Kan jeg ikke komme op den her vej? Kan jeg helt seriøst ikke komme op herfra? Jeg må sgu da kunne komme op herfra. Kan jeg ikke kravle op her, eller hvad? Ej, det må jeg da kunne. Men så er jeg jo bare stuck igen. Ej, kan jeg helt seriøst ikke komme op her? Frys den anden gejser. Du er en klog dreng. Nå, så bliver det skubbet op. Nå, men jeg skal stå på den, når jeg gør det. Okay, nu giver det mening. Puzzles, Johnny. IQ. Lækkert. Lilla, hvad er det for noget? That's one of Cavassier's points. Ej, det er digt. Very highbrow. You should collect any others you find. Så det er digte. Jeg ved ikke, det kan være, når man samler dem alle sammen, så får man en digtsamling. Kæmpe kist her. En lille dametaske. Og så er vi her. Det tog fandme lang tid at få åbnet det her. Smukke azurblå vand. Min dreng der, han er helt besat af Tyr. Fordi han gerne vil vide mere om Loki. Men han er ond. Han er ond og ond. Din nysgerrighed får slået dig ihjel. Det siger jeg bare. History. Let's hope Tyr's in a talkative mood after being imprisoned for so long. Hvad sker der herovre? Not all of Odin's captives can be as charmingly voluble as. Der er noget crafting materiale herovre, tror jeg. We have no proof Tyr. Slag deposits. Right. Okay. Lad os fortsætte ned ad floden og holde øjne og ører åben. Se om der er mere loot. Unlikely, but geological disturbances tend to be unpredictable. Okay. Der er sådan en masse outposts her omkring. Vil du stoppe med at snakke nu, dreng? Endnu en... Nej, hvad fanden? Det er en by, det her. Det er sgu da en by, det her, mand. Altså en by. Det er jo det, jeg siger, jo! Er det her dværgene bor, eller hvad? Ja, det er det. Der er en dværg lige der. Jeg håber, vi er velkommen. Jeg håber godt nok, vi er... Yep. Jeg håber, vi er velkommen. Okay, det er vi nok ikke så. Super. Vi bliver nok ikke taget super godt imod, så. Okay, en vanvittig by, det her. Så alarmen lyder, fordi vi er kommet. Det her, det kommer til at gå galt. Oh shit. Most definitely an alarm, I'm afraid. Yep. Why is everybody hiding? Stay alert. Nå, vi kan lægge til herover, så må vi lige finde ud af, hvad der sker. Der er rimelig meget alarm i byen, fordi vi er kommet, så det er ikke så fedt. Jeg tror ellers, vi var homies. Niedervejler. Vamos a la bailar. Okay. Hey, can we talk to you for... We don't want any trouble. No help, to be sure. De gider ikke snakke med os. Okay. Hvad er det for noget? Really are incredible. The detail in the woodwork is quite extraordinary. Jeg kan ikke komme ind til det her loot, fordi der er et eller andet weird her. Okay. Hey, hey! Er der bare... Statue of Odin? Er der bare ingen dværg, der vil snakke med mig, eller hvad? Hello? Dwarves?
I want to play a game. Okay, lige om lidt så kommer deres leder. Og jeg har hørt, at han skulle være cranky. Det fandt vi ud af i det sidste afsnit. At dværgenes leder, han skulle være lidt cranky. Så jeg... Hello. I'd return your surprise, but I did know you'd be here. I've got something for you. Oh, nice. Kæmpe keys der. Med en dametaske. Thanks for grabbing this. Sig mig gang. What is it, dwarf? You know, I'm glad I came back here at least once before Ragnarok. Så det der, det er Sindri, vores dværgven. Oh, if these cobblestones could talk. Then they'd have mouths. Det kan du have ret i, ja. Filthy, disgusting mouths. True. Hvad er det, du vil? Do you mind if I fiddle with your bow? Du skal ikke pille ved ham. Nej, du må godt pille ved hans bue, men ikke ham. Det må man ikke. Det er sådan noget, folk de gør i en hvid varmovn på en legeplads. Stop med det. Long overdue for a replacement. Taking advantage of certain material, ow. Structural sensitivity to sonic vibrations has been something I've been meaning to try for quite some time now. Thanks for finally trying it. Så han prøver lige noget nyt med hans bue her. What's it gonna be this time? Patience. I find it's best to see these things in action. Der er så meget spændt fjeder der. Oh. Jesus. Yeah. Oh, take aim at that gate there. But before you loose. Yeah. Say Skialfa. Skialfa. Så det er en magisk bue nu. Hey, prøv lige, så kan vi da smadre det der skjold ned ved den der kist ned ved havnen. Skialfa. Jeg skal skide, og jeg er alfa. Skide alfa. Skialfa. Well, I certainly didn't expect to disturb half the creepy crawlies in Nidavellir. Why, Minux? How was I supposed to know they were there? What the hell, boy? Jamen, jeg facetanker jo hele det pisse her. Hvem er det, du lige dør en omgang? Tak, Graf. Stop! Hvad er det, I vil, man? Here we go! Ned med dem. Okay. Jeg mister lidt for meget XP der. Det er ikke så godt. Sindri, any idea where the tavern is? Do I look like I've ever been to a filthy tavern? The sewer you just punched a hole through seems promising though. Hmm. Kratos, han kan nu købe resurrection stones. Okay. It's not like you're able to open de her sten, de kan genopleve ham. Okay. What? Det er sgu da sindssygt. Resurrection stones. So this lockdown really is because of us? Oh my, yes. Odin's grip on this realm is so firm. This got a sense. Any outsider is considered a threat. Sounds like an Odinism if I ever heard one. Den første var gratis, den næste koster 1500. Sindssygt. Best of luck. Ah, prøv at vente, nej. Any outsider is considered. Jeg vil ned igen, please. Jeg vil ned til havnen, hvor den kist var. Off, jeg troede lige jeg kunne gå tilbage. Mit liv passerede lige revy. Jeg skal derned og sige, jeg skal skide, og jeg er alfa hernede. Det må jeg kunne, ikke? Jeg skal skide, jeg er alfa! Lækkert. Fordi der var en big boy kist hernede med en lille dametaske. Mm, lækkert. Og så er der lige et dæk her til samlingen. Ej, hvor lækkert. Så glad for, at jeg har fundet nogle flere digte. Det kommer helt sikkert til at hjælpe mig i min krig mod Thor og Odin, og have digte på mig. Det er så glad for. Alright, jeg tænker, om vi bare lige hurtigt skal tjekke nu, når han er her. Om vi kan opgradere vores... hvad med vores Leviathan Axe? Det kræver en Frozen Flame, så det kan vi ikke. Så er der vores håndtag. Det kan vi faktisk godt opgradere. Vi kan faktisk opgradere håndtaget på vores Leviathan Axe. Fra at give os 2 strength til 7 strength. Det er faktisk ret sindssygt. Hvad koster det? 400? Prøv at skulle lige at gøre. Den slår pisse hårdt, den der øks der. Hvad med vores Blades of Chaos? Hvad koster de opgave? Det kræver en Chaos Flame, og det har vi simpelthen ikke. Mm. Jo.
Okay, hvad med vores armor? What can I make for you? What can I make for you? Du kan opgradere vores armor her, som giver fra 3 til 11 strength og fra 6 til 17 defense. Det er virkelig meget. Det er virkelig meget, men det koster 1000. Men shit, det vil være en syg opgradering. Gør vi. Bum. Hey. What happened to all the armor we made you already? I used it. Well, det er fedt, man. Maybe try to make this one last longer. Så har jeg nogle bedre stats, så. Så kan jeg holde til mere. Og jeg slår hårdere. Let's go, boy. Vi skal ned og finde Teenage Mutant Ninja Turtles her i The Sewers. Det er mig, der giver ordrene omkring. Og jeg vil finde nogle Ninja Turtles. Okay, det var så den sewer. Der er en kiste der. But there aren't any guards patrolling. Hvordan kommer jeg forbi her? Jeg skal derover. Resist and you made an example of to keep the rest in line. Self-preservation can outweigh bravery for even the strongest of folk. Hvordan kommer op til den kiste der? Keeps them safe and alive. Det ligner sådan lidt The Shire for Ringens Herre. Ish. Jeg synes ikke, det minder så meget med dværgerige. Hvad er det for noget? I think we need more special equipment to use this. Could you maybe... Okay. Nå, jamen skal vi så bare... Hey, boy! Ja, så skider jeg Alpha! Oh, for sat! Så kommer der selvfølgelig kravlende sådan en bæst ud der. Er der flere? Okay, der er... Glem, jeg spurgt. Glem, jeg spurgt. Glem, jeg overhovedet spurgt. All right, let's keep moving. Er der ikke noget herinde, eller? Seriøst, var det bare... Excuse me, but we're looking for... for you here. I don't care what you want. No food, no encouraging words. No nothing. Okay. Lad os fortsætte igennem byen. Jeg skal skide i Alpha! For helvede. Hvorfor kan jeg ikke få noget fedt, i stedet for bare at få enemies? Suck on this axe, my guy. Ned med ham. Ned med ham. Sådan. Okay. Jamen, så er der jo ikke så meget andet for dig at gå herned. Hvad sker der hernede? Wow! Lilla, please ikke digt, please ikke digt. Looks to be an artifact from the Dwarven Resistance. A fireball from the chief anti-Odin propagandist in Durland's Rebellion. Quite a sharp witch he had until she turned to... Ja, så skide Alpha! Rock may be interested in getting these back. Wow. Der er nogle kryber. Bum. Hvad med deres leder? Kan han i det mindste ikke komme ud og hilse på os? Det kan da ikke passe. Det kan da ikke passe, der ikke er nogen, der vil snakke med os. What? Skal vi så bare... Altså, hvor fanden skal vi hen? Nu kommer vi jo bare tilbage der, hvor vi startede. Hvad fanden? Jeg skal skide jer, Alpha! Det havde jeg ikke set. Hvad er der lækre ting heroppe? Ingenting. Hey, problemet, der er sgu en kiste deroppe. Det havde jeg ikke set til gengæld. Hvad er det der, og hvordan... Special equipment, my ass, man. Jeg vil op og have de kister. Alright. Så jeg ved ikke rigtigt, jeg synes det er lidt en dead end det her. Jeg forstår ikke rigtigt, hvad vi skal herfra. Jeg prøver lige at løbe rundt en gang til, og så tager vi, i stedet for at hoppe ned der, så prøver vi at gå videre og se om vi kunne det. Jeg tror det er det eneste sted vi har tilbage at explore. Det er hvis vi løber lige ud her, i stedet for at hoppe ned. Ja. Og hvad er det her så? Ja, græskarmarked. Meget God of War-agtigt. Hvad er du kører med græsker, så er det bare... This looks promising, right? Well, it's like a house.
If he's here, maybe you should let me do the talking. You. Well, we don't want to. They might have allowed the talking. You're tall as a tree, and you have a. Lock my end, man. Lock us in, man. Might have heard something. Good point, though. Very well. Think that's him. Det der, det er i hvert fald ikke deres leder. Hello? Watch yourselves. Apparently, there are intruders about. Oh, that's us, I think. Ja, jeg tror, det er os, du snakker om. Well, if you're planning on killing me, at least let me finish this song. Han jammer for sindssygt. That alarm was in just the perfect key. Han jammer for sindssygt, man. We're just looking for a friend of ours, named Derlin. Well, we both know that's not true. Derlin's got no friends left. Ja, great. Han er lidt, han er cranky, ham dværgen vi leder efter. Som han siger, han har ikke nogen venner. Just across the river. Just don't go making trouble for the rest of us. And while you travel through this realm, maybe you could clean up the head's mess. What mess? Hvad for noget? Later, brother. I wish to hear of this mess. The rig's in the bay. Hvad er det her for noget? Why don't you ask the condescending skull? Head. I've got skin, but he's right. I made a mistake. Okay. Nå, men lad os smutte hen og se, om vi kan finde ham Derlin der, som skulle være mega negativ og sur og ikke have nogen venner. Sorry, one more thing. Although these are gifts I'm giving to you, so yeah. I shouldn't be sorry and you should be thankful. Anyways, here. Please be careful. Okay. It's beautiful. Thanks. Den er smuk. It is beautiful. Men kan den noget? It's also very useful. Hvad kan den? You'll be able to find anything your heart desires with it. Really? En monster? As long as your heart desires the locations your father and you decide and plot to travel together, then yes. Okay. It is a compass. Så det er et rejseinstrument. Ah, but a beautiful compass. Now scamper off. Okay. Han hjælper os, ham der dværgen, det må man sige. Han er en god lille dværg. Compass and map. The dwarven compass and map can guide creatures to objective. Press the left side of the touchpad to jump to the map. Yeah. Use L to move around the map. Use R to zoom in and out. Yeah. Track locations on the compass by hovering over them. Okay. Yeah. Okay. Got it. Fit. Come. A boat cannot be far. So. Really, your Sindri made it sound like Derlin was some sort of rebellion leader. Lad os komme hen til ham. Sound like anyone's following you. Was. Og det er sådan en rejse ting. Så kan vi fast travel til dværgenes rige her. Yeah. Hvad gør vi så? Men vi skal jo sådan set ikke den der vej. Vi skal bare lige over på den anden side af floden. Vi skal ikke rejse nogen. Vi skal ikke skifte realm. Maybe we should head that way. Ja. Vi skal i hvert fald finde ham der dværgen. Kæft, det her vand, det gør nok flot. Bloody mining rigs. What about them? So beautiful. Azurblå vand. They were my idea. Det er lækkert. If you've got the time, they're in the bay just beyond this tunnel. Go, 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 go. Hold da fair. Okay, jeg glæder mig til at møde ham, der er Derlin. Vi har hørt så meget om den sure dværg, der ikke har nogen venner nu. Så jeg glæder mig virkelig til at møde ham. Hvad er det for nogle tårn, der er oser? I'd particularly appreciate us checking out the mining rigs in the lake to the right. You can see the smokestacks from here. Vil du gerne, at vi tjekker dem ud? But if you don't want to explore now, it looks like Derlin's place is through that open gate to the left. Okay, så vi kan explore to the right og undersøge minerne. So which way do we go? Eller vi kan tage hen til Derlin. Jeg tror også, jeg vil hen til Derlin og finde ud af, hvem fanden han er. Jeg har hørt så meget om den dværg der nu. Nu lad os se ham. Yep. Makes sense. We could always explore those mining rigs later. Ja, lad os gøre det senere. Det stemmer jeg for, fordi jeg vil altså finde ud af, hvem ham her duden han er nu. Vi har hørt så meget om den her superbitte dværg. This is the safety office? Well, the sign a hair's breadth away from a head injury up there certainly gives that impression. Okay. Derlin! Hello?
Er du dværgen, vi leder efter? Enten så er han super kikset, eller også er han sådan en eller anden krigsgud. Det er vel ikke ham, der sidder der ved disken. We're looking for Darlin? Så bliver jeg skuffet. You have an appointment? Ja, vi har en aftale. No. Has anyone ever had an appointment here? Did you collect on something, pal? Bit of prop. Think parading a severed head around on your hip is gonna scare me into somehow approving Esther's accretion proposal, eh? The fence now, I know. We are looking for a prisoner of Odin's. He's being kept in a mine somewhere. Some friends of ours said that you could help. Where did you get? Tyr, han er i en mine her et sted. Ham vil vi gerne finde. Kunne du hjælpe os med det? You chop her head off with that too, eh? She was my wife. Du skal fucking ikke snakke med min kone, din fede lille dværgmand. Ej, okay, super klamt. Han har en kæleblæksprutte. Dina and I wondered where she went after our little coup here failed. Failed? Ja, kom, kom. Han er eddermame freaky, ham der. Kratos, han er lidt mad. Så ham der, han har haft et eller andet i gang med Kratos' gamle kone. Han kender åbenbart hende, kendt hende. Og ham der, han er blevet en enspænder freak. Med en blæksprut på skulderen. He could have answers on how to stop Odin. And free Svartalfheim from the Aesir. Now I'm not in the business of crossing the old father anymore. Wait, before you go. Han har en dæksamling til os. Det har ventet hele livet på. Flere digte. Han skriver et digt til os. Han freestyler et digt. Blæksprutten sked på det. Super. Take this. What is it? A fine. En bøde. Code violation for improper transport of a rotting head. Ja, han har sin bøde. Merits for speaking the old father's given name and yeah. For fucking up my desk. A fine. Pay it at your leisure. Okay. Så han gav os en bøde. Jeg tror han vil hjælpe os. Get out of my office. Okay, han er super nederen, ham der er Darlin. Han er iskold, ham dværgen der. Hey there. So what about get out of my office? Don't you understand? Kom. You said her name was Diner? Lad os skride. Sure. Thank you. I think. Lad os skride, man. Han er helt til grin om der. Han er helt til grin om der. This isn't a fine. Not now. There are enemies ahead. Altså, det var ikke en bøde, han gav os alligevel, eller hvad? Så han hjælper os rent faktisk. Hey, gik vi ud den forkerte vej? Hvad med båden og det der? Nu står vi jo fandme et sted, hvor der er masser af fjender. Skulle vi ikke have været ude ved båden? Wow. Hvad gjorde det der? Det er så sejt ud, man gjorde det noget. Jeg synes ikke rigtigt, det gør noget. What's up, boys? Skal vi danse noget tango, så er jeg bare klar. Jeg er klar på noget tango. Sorry, mate. Sorry, mate. Okay, jeg er bogstaveligt talt ved at dø her. Jeg skal bare lige sørge for, at jeg bliver poisoned. Ja, okay, så bliver jeg poisoned. Og det er ham der er spasseren derovre. Åh, han dodged, mand. Kan du fatte det der? Det gør nemlig ondt. Det bliver... Okay. Wow!
Gift of Strength. Jeg slår hårdt nu. Go get him! Go get him, Tiger! Hold da kæft, mand. Wow. Og en til, en til, en til. To til. Got him. Åh, bag mig! Åh, oh, det er poison! Kom så. Åh, oh, jeg bliver ved med at blive ramt! Jeg dør! Jeg dør, jeg dør! Nej! Åh, oh, jeg så den komme. Spørgsmålet er, om jeg skulle have brugt det der Rage, det der Guards, Fury of the Guards, eller sådan et eller andet. Åh, oh, de slår hårdt, mand. Jeg skulle have brugt mit Fury of the Guard nok fra start. Det er nok bare bedre. Okay, det her sted, det er sådan lidt bedre. At stå heroppe på toppen. Og så bare kaste økser ned i hovedet af dem. Det fungerer. Det er sådan lidt unfair. High ground. Det er rent Fortnite. Oh, nice. Charge. Oh, poison. Hvad ved du? Må sige til, hvis du vil noget, så er jeg her. Åh, oh, shit. Bag mig, bag mig, bag mig. Oh. Yep. Er der en op igen? Ja, yeah, right. Jeg tager high ground, high ground. Whoop. Det er altså den bedste måde at gøre det på. Whoop. Det er så effektivt, det her, det er high ground. Wow, bag mig. Eller hvad? Og kist, dope. Det var... Jeg troede... Okay. Jeg skal... Åh! Oh, jeg blev nødt til at gå apeshit. Jeg blev nødt til at gå apeshit her. Og det gør jeg. Jeg går fuld apeshit på deres røv her, mand. Og de fortsætter bare med at komme, mand. Uha, rammer begge to her. What? Au. Op igen. High ground. Kæft, de tager meget, eller de har meget HP. Der bliver han hakket over, så går han ikke mere. Men der er flere, mand, og jeg er ved at dø her. Got him. Lækkert. Og kiste. Okay. As I was saying, med dametaske. Alright. Okay, så han gav os et kort og ikke en bøde. Not everyone uses axes and arrows to fight. Sådan. Lækkert. Okay. Var det alt vi skulle have her eller hvad? Jeg er ikke helt sikker på hvad vi egentlig skulle her. Åh, oh, lækker HP her. Så er vi fuld HP igen efter den der voldsomme fight. Det kan være, at vi faktisk lige skulle tjekke mappet. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi laver her. Jeg har ingen idé om, hvad vi laver her, hvad vi skal her. Åh, oh, the path. Vi er egentlig lidt på vej. Og herhen der var minerne, eller hvad? The mines, som vi også skal gå hen til. Ikke pas? Okay, så jeg er lidt i tvivl om, hvor vi er på vej hen er. Her er der i hvert fald en låg. Og jeg er kommet for at åbne den. Okay. Alright. Hvordan går det egentlig med mine skills og sådan noget? Jeg har snart låst op for et eller andet, jeg kan bruge her. Et eller andet site. Kan jeg købe et eller andet? Silver. Used. Nå, det er hver gang jeg bruger ting, så upgrader jeg dem. Korrekt. De er sådan rimelig seje.
Så jeg skal bruge mine skills for at opgøre dem. Så hvad mener jeg bruge for at opgøre det her for eksempel? Jeg skal bruge min frost ting mere. Aim and press R1 during frost awaken. Nice. This thing looks like it can take us up the mountain. Maybe we'll be able to see a mine up there. Ah. Hvad satan? Så skal jeg train simulator her. Hvor lækkert. Det er lige sådan en lille toilet nærmest, vi kører i. Der var en kiste der, vi lige overså. Hvad fanden, det er sgu da Forbes Sommerland, det her. Oh shit. Heimdall. There's a name I don't miss hearing. No one said it until you did. Det er sgu da rent forlystelsespark, det her. You didn't need to say it, brother. It was written all over his face. Well, burned, I should say. Hvorfor kan vi ikke få lov til at kigge ud af ruden, mand? Burned that into Derlin's head? Jeg gad fandme godt kigge ud, mand. Det er rent forlystelse. Jeg får ikke lov til at kigge ud. Jeg vil gerne se, hvor højt vi er op. I am the bearer of Galahorn. True believer, that one. There are few things so dangerous in a man. Hvor kan jeg godt kigge ud, mand? Det er jo træstammerne i Forbes Sommerland her. Er det en fejl, at jeg ikke kan kigge ud, eller hvad sker der? Come on. This way. I can see another train. Let's look for a way to get over there. Mega sejt. Mm-hmm. You know, maybe whoa! Prøv lige at se den her forlystelse. It seemed like Odin really didn't want us to find it. Jesus. Once Tyr's free and can be God of War again, Odin won't have time to worry about us. If that is his war to fight. Hvad fanden skal der have? Vi kommer der i hvert fald ikke lige forbi udenbart her. Så vi går den her vej. Og vi laver parkour. jeg ved ikke hvorfor det var så sjovt. Hey! Deactivated, but yes. Likely one belonging to Barry the dwarf, builder of the Great Hall, Lua. Right. Hvad er der herinde? Der er et grønt hjerte her. Jeg ved ikke hvad det betyder. Oh. Så er det HP eller hvad? Hvad er det for noget special equipment, vi skal bruge for at slå de der pisting? Det sagde du også i byen. Det går ud over de her insekter, det mener jeg. Jeg gider dem ikke. Sådan kan jeg ikke få den der keys, det er mere eller mindre det, han siger til mig. Øv. Oh, den ser fandme stor ud, den der. Er den levende eller død? For den ser godt nok stor ud. Wow, is that a Drekkie? What happened here? Use caution. I think it's dead. Jeg er så ikke sikker på, at den er død. Yep, definitely dead. Jeg er så ikke sikker på, at den er død. Min ven. Hey, I wonder if... Atreus! Den er i hvert fald ikke død, den der. Hold nu kæft. Okay, selvfølgelig skal han altid være nysgerrig, drengen. Okay. Hvad fa... Og jeg parerede. Der er insta-parried. Det var faktisk sygt, det der. Parried igen, mand. Perfect timing. Jeg er en gud. Jeg er en gud, mand. Stop med dit pisse. Oh, shit. Holy shit. Jeg parerede. Men ikke perfect parry, men du er tæt på. Pareret. Perfect parry. Hvad ved den? Og det kan ikke parere, det kan ikke parere. Shit. Jeg er helt stunned her. Jeg kan slet ikke gøre noget. Jeg er helt stunned, jeg er fucked. Oh shit. Der er simpelthen strøm i den nu. Jamen super. Hvad fanden er det her, mand? Der er strøm i det, møgsvin. Jeg skal i hvert fald ikke være ude i vandet, når der er strøm i det, mener jeg. Okay, super. Oh shit!
Holy balls. Jeg dør nu. Jeg er på red. Men jeg er død. Jeg har ikke noget HP her. Jeg har ikke noget HP. Der er HP. Shit. Den er helt mad, den der mand. Det mener jeg. Flæk den! Nej, jeg ramte. Jeg ramte ham. Åh, jeg ramte igen. Den tykker mig fuldstændig i stykker. No! Nej, jeg havde købt den der recharge stone. Hvad med, du fatter noget? Perfect parry. Kom bare. Jeg brugte den der Resurrection Stone. Kom bare. Hold da. Together, boyband. Yeah. Backstreet's back. That one was tough. 500 XP hver. Sindssygt. Could be others around. Okay, vi har fået et runeangreb. Vi har fået et nyt rune slot. Jo, vi har fået nogle andre slots. Nogle slots. Okay. Det var en fed fight, det der. Jeg er lidt træt af, at jeg kom til at bruge den der Resurrection Stone der. Det er lidt i... Hey, vi fik også en Chaos Flame, som vi kan bruge til at opgradere vores Chaos Blades. Vi har opgraderet vores Frost Leviathan Axe, men vi har ikke opgraderet Chaos Blazene. Nu fik vi den der Chaos Flame, vi skulle bruge til det. Og nu kan de også blive opgraderet. De her gode gamle blade her. Jeg lige vil blære dig. Hvad må du holde din kæft, dreng? Father, what if a war with Odin isn't just here to fight? What if it's ours too? What if... War is not the only way. What if you could shut the fuck up i et øjeblik? Better God. Snakker helt fint, mand. Hvad skal vi? And what if the only way to do that is war? Atreus, du bliver nødt til at holde kæft nu. Du snakker hele tiden. Jeg får hovedpine af dig. Boom. Parkour. Red chest. Hvordan kommer vi derned? Hvordan? Ja. Hvordan? Sejt. Very nice. Dametaske. Får en masse jern, vi kan bruge til at opgradere vores armor med. Hvordan kommer jeg derop igen? Okay. Og en masse iron, vi kan opgradere vores gear med. Så vi får noget mere defense, noget mere strength og noget mere overall alpha. Hvad laver I? Jeg har skidt på jeres små kryb, mand. Okay, I er tydeligvis også skidt på mig. En red? Hvad? Vi må nødt til at smadre redden. Flæk den red, mand. Hvad fanden er det, der ligger her? Hvad fanden er det der? Hvad fanden er det? Afskyelig snemand! Det ser med næste ud. Anyways, vi nåede hen til toget. Sådan. Very strong. Wow, this thing is small. Okay, we need to go left. Sådan der. Wait, I meant my left. Åh, fat nu noget. Keep going. Sådan der. We're so close, just a little to the left. Yeah, that's it. Okay. Round two.
Here we go. Dope. Jeg vil gerne have en vinduesplads den her gang. Jeg lader en vinduesplads. Kraken Hatchling gave you a stone. Diener. Nå, no, var det en Kraken? Jeg troede sgu, det var en blæksprut. Bare sådan en stille og rolig blæksprut. Var det en Kraken Hatchling? What? Okay, so, we came here looking for Tyr because we don't trust Odin, right? Stop talking, boy. Han snakker hele tiden, jeg kan ikke håndtere det. Wow, wow, wow. Hvad fanden sker der? What the? Oh my god! De grimme sataner! Oh shit. Skyd den! Look for a break to stop the train. Should be a lever of some sort. Damn it! The brakes stuck. Selvfølgelig. Try it, little brother. Father! Stop this train! Stop this train! I think it's about to. Oh shit, det var bremsen. Super. Det var bremsen. Super. Det siger du ikke. Det siger du ikke. Get up. Wow. Wow. Hold. Ja, okay. Nå, men det var så den boss fight. Boss fight over. Super. Jeg ville da gerne have slået den der trold ihjel. Hvorfor fik jeg ikke lov til det? Det ville være, det var en trold, der lå der. Jeg snakkede om tidligere. Are you serious? Jesus. More bad boys. Yoinks. Jeg skal skide jer, Alpha. Jeg ved ikke, hvad det gjorde, men jeg brugte... Kom bare. Det her, det brugte jeg ikke på bossfighten. Det her, det brugte jeg ikke på bossfighten, så nu kan jeg endelig bare... have en very easy time her omkring. GG's. You said it, little brother. You said it, little brother. Dope. Hvad er det her? Ah, det kan jeg godt have brugt lidt fødder. Combo! What's up, man? Okay. Come back, come back, come back. Good. Oh! Jeg ramte ham ikke. Altså. Parry. Og han bliver comboet ihjel ham her. Det gik sgu da meget godt. Kan jeg ikke åbne den kiste, eller? Hvorhenne? Ah. Jeg skal skide i Alpha. Kom bare. Jeg er sygt, når han bare sådan hugger midt over. Det er altså ret alfa. Bare sådan midt over. Hvorfor ikke? Det kan jeg så et eller andet. Du er incredible. Du er fantastisk. Alright. Okay, seje. Flere af de der små lortedyr der, mand. Hey, der er der en kistan. Måske jeg skulle koncentrere mig om fjenderne først, men stadigvæk. Okay. Hey, HB. Og en chased. Skal vi ind i de der skakte, eller hvad er det, vi har gang i her? Det skal vi. Super.
Of course. Sure. Bite the mouth you had on the train, lad. Go on, Stormwind. I've heard way worse from. The word does not matter. You lost control. Do I miss the control? We were falling through the air. I thought we were gonna die. Is that what you truly wish your last word to be? No. Right. Moments of crisis. Jeg gad fandme godt at slå den der trold ihjel, den så badass ud. Jeg synes, det var alt for hurtigt, det var over. Okay. Hvad er der her? Hvad er det her for noget? Og hvad skal vi? Hello? Anyone? Hvad skal vi her? Nogen idé? Okay. Hey, jeg skal skide i Alpha! Look on the ground. Tracks. Ja. There's much leading to the mine. We'll need to get past this cargo. Okay. Hvad? Okay. Jeg burde jo så kunne svinge mig i dem der, ikke? Hvorfor kan jeg ikke det? Looks like the water powers the crane that's keeping the cargo up. Hvad? Så jeg kan fryse vandet. Altså jeg kan få lov til at fryse vandet, men ikke rigtigt, eller hvad? Think freezing it could stop the water. Jamen jeg prøver. Jeg prøver at fryse vandet. Hey, looks like you stopped the water flow on that trough. Jeg troede jeg skulle ramme vandet. Let's head across. Det skulle jeg så ikke. Another Nornier test. Aye, no seals to destroy or bells to ring. These are different. Okay. There's a brazier to the left of the chest. Maybe you can light it. Okay. Maybe I cannot. Hvad fanden skal jeg her? The chest is locked. L2 R2 to ignite the torches above the three runes to unlock it. Jeg synes ikke rigtig. Ah, jeg skulle lige bruge det rigtige våben. Good bet. There's a couple more near here. Let's find them, yeah? Okay, cool. Så hvis jeg kan finde et par mere, jeg kan sætte ild til. Altså, der plejer at være rimelig vanvittige ting i dem. Der er for eksempel æbler. Hvis det så lykkes, så skal vi tilbage igen og hente den. Det er helt sikkert. Hvad er det her? I might be able to get up there if you help me. Hvad for noget? Nu skal vi lige passe på, at vi ikke går for langt. Vi skal sørge for, at vi. Han er travlt om drengen der. Great. I'll head across for a better look. Okay. Hvad skal jeg så lave imens? Udover bare lave ingenting. Father, there's a gate up here heading towards the entrance to the mine. If you can get up here, I'll need your help lifting it. If. Hvad er for noget? Boy, jeg er ked af det, men jeg er fuldstændig stuck. Jeg aner ikke, hvad fanden vi skal. Hey, prøv lige ven. Boy, lige to sekunder. Der er flag her, ikke også? Der er flag her, ikke også? Hvilket indikerer kisten. Der var altså også, der er altså også flag deroppe. Og der. Har det noget med. Nej, det er vist ikke noget med skid at gøre. Det har ikke shit med fuck at gøre. Okay, never mind, boy. Det var bare mig, der fjollede rundt. Never mind, boy. Den her, den er så låst. Den må jeg ikke gøre noget som helst ved. Så hvordan kommer jeg derop? Father, up there. Op hvor? Hvad er det, du kigger på? Den der. Fuglen. Den lever ikke længere i hvert fald, står den, du kigger på. Den der. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg skal kigge på her. Altså, den der kan jeg ramme. Men det gør ikke noget. Den der kan ramme. Og det. Jeg ved ikke hvad.
Jeg ved ikke shit om fuck. Jeg ved ikke, boy! Jeg ved ikke, hvad vi skal! Jeg tror også, det har været rigelig God of War for i dag. Jeg håber, I stadigvæk synes, den er spændende, den her serie, og at spille. Jeg nyder i hvert fald at spille det. Det er sådan et meget chill, roligt tempo, og så en gang imellem, så kommer der noget action, men ellers så kan man bare virkelig fordybe sig i verden. Og jeg nyder virkelig at spille det her spil, og jeg håber også stadig, I synes, det er grinerende at følge med i. Tak skal I have for at se den her video. Jeg håber, I vil like den.